Hej, mit navn er Thomas Nubnau. Jeg er arrangør af Fodbold Event 2011, som skal afholdes i Fredericia SMS-center den 2. til 4. september. Fodbold samler generationer, og alt hvad der er relateret til fodbold bliver nu samlet under et tag i centrum af Danmark. I samarbejde med Danske Rulligans og Fodboldfabrikken vil vi sørge for at give den danske befolkning et rigtig fedt arrangement. Weekenden vil blive spækket med input fra forskellige fodboldpersonligheder, klubber fra landets bedste rækker samt konkurrencer fra fodboldverdens samarbejdspartnere. Fodbold Event 2011 henvender sig bredt til både klubber, virksomheder og den brede danske befolkning. Alle med den ene ting til fælles: fodbold. Vi forventer, at weekendens program vil indeholde bordfodboldturneringer, FIFA-turneringer, foredrag med tidligere professionelle fodboldspillere, sportscafé med EM-kvalifikationskampe, autografskrivning, cheerleading og meget mere. I kan på fodboldevent.dk læse meget mere om de forskellige deltagere, samt løbende holde jer opdateret omkring messen. Derudover kan I følge os på Facebook og Twitter. Vi håber, I er med til at samle Fodbold Danmark under et tag den 2. til 4. september 2011. Vi glæder os til at se jer. Thomas Nubnau, Fodbold Event.